Man har for eksempel et fag, der hedder farmakoterapi, hvor man skal bruge al den her viden omkring, hvordan medicin virker i kroppen. Det kunne for eksempel være et scenarie, hvor man får at vide, at der er en patient, som kommer ind til en og siger, at han har lidt trykken for brystet, når han går op ad trapperne, og så bliver han lidt forpustet. Han er blevet diagnostiseret med nogle hjertesygdomme. Han får den og den medicin. Er der noget, der skal ændres? Er der noget medicin, der skal fjernes? Er der noget medicin, som skal gives i stedet for? Så får man ligesom lov til at bruge alle de her ting, man har lært på studiet, til sådan noget meget reelt, noget meget håndgribeligt. Og når man sidder og laver de her nørdede ting, så ved man i baghovedet, at det her det er rent faktisk noget, der kan gå ud og gøre en forskel for rigtig mange mennesker.